Vi står her foran Hune Kirke, Poul. Og det er jo noget med, at den har jo en lang historie bag sig. Ja, Hune Kirke har jo stået her i mellem 800 og 900 år. Og i alle de år og for alle de generationer været et samlingssted og et kulturhus. Og det er jo nok, hvad skal jeg sige, det ældste kulturhus i området. Ja. Og det er lidt betagende at være en del af sådan et fællesskab, fordi kirken har i alle de år været et samlingssted og skabt fællesskab i området. Og det er også sjovt at tænke på, at hver generation har bidraget til det resultat, vi ser i dag. Den er bygget på et tidspunkt, den er vedligeholdt år efter år, og der er bygget til og skabt fornyelse undervejs. Tårnet er kommet på et tidspunkt. I slutningen af 1400-tallet blev der sat hvælvinger ind, og de træfigurer, vi har inde i kirken, som vi skal se lidt senere, stammer nok også fra slutningen af 1400-tallet. Så er der kommet bænke ind for et par hundrede år siden, og for små 40 år siden fik vi et nyt orgel. Og nu er turen så kommet til, at vi skal have en ny alterudsmykning. Ja. Og der har det været vigtigt for os, at den også falder ind i den tradition, sådan at det både er en fornyelse og en kontinuitet. Ja. Vi skal se nærmere på den, når vi kommer ind, så kan jeg forklare lidt mere om sammenhængen. Ikke? Nu står den pænt. Ja. Pænt nykalket. Den er flot. Og det er sådan hver 50, 70, 20 år eller 100 år, der skal der så nyt bytag på. Okay. Og det er der så også kommet. Sådan stille og roligt. Ja. Noget af det, der er lidt sjovt, altså ved Hune Kirke, ligesom det gamle, det er, her har vi noget, som formentlig er en gravsten. Og det er altså fra vikingetiden. Det er formodentlig ældre end kirken. Okay. Eller cirka lige så gammelt som kirken. Ja. Og så har vi runestenen derinde. Ja. Og det er også sådan en del af kirkens historie. Ja, det er fantastisk. For forærende der. Ja, så er vi kommet ind i våbenhuset. Og her er jo en masse. Der er en stor planche her, og der er også planche der. Der er rigtig meget, der fortæller lidt om mere lys i Hune Kirke. Vi kunne se meget tidligt, at vi skulle selv skaffe nogle penge til det her projekt. Fordi den kirkelige økonomi i Jammerbugt Kommune og Jammerbugt Provsti er sådan, at der kun er råd til den basale vedligeholdelse. Så alt, hvad der ligger ud over det skal skaffes på anden måde. Og derfor har vi nogle år søgt fonde og sådan ting, og det er der jo mange andre, der også har fået den idé. Ja. Så sidste år, da vi stadigvæk kunne se, at der var langt til målet, der satte vi en indsamling i gang lokalt. Ikke fordi vi tror, at vi kan samle penge nok ind ved lokal indsamling, men det er et vigtigt bidrag. Og så er det et bidrag, som er med til at skabe engagement og synlighed, og også sørge for, at historien om projektet og om den udsmykning, der skal kommer ud og bliver hørt. Ja. Og der satte vi så en indsamling i gang, som har omfattet, at der blev lavet et antal arrangementer i løbet af det år, der så er gået siden. Og vi kan herover se en lille udstilling af plakaterne for de arrangementer. Og i aften er der så et foredrag nede på restaurant Nordstjernen, og derefter er der auktion. Og det er så de sidste 2 ud af i alt 22 arrangementer, som er blevet gennemført her det sidste år, for at skaffe penge til det. Til den udsmykning? Ja. Og det har været en rigtig god oplevelse, fordi der har været mange lokale, som har ligesom fået øjnene op for projektet og sagt, det vil vi gerne støtte, og som så også har markeret det økonomisk. Ja. Og der kommer mange feriegæster her. Altså Hune Blokhus er jo et internationalt feriested. Så mange af de gæster, der er kommet her, tyske turister, men altså også folk fra Aarhus og Herning og København og sådan, har set det her og sagt, det var en god idé, det vil vi gerne støtte. Okay. Mange tyske turister fra Østrig har været,
Så det, at vi er ligesom et lille internationalt samfund, har også afspejlet sig på den her måde, og det har været lidt spændende. Ja, det kan jeg forestille mig. Samtidig har vi gjort det, at de arrangementer, der har været, en del af dem har selvfølgelig været her i Hune Kirke. Så har der været noget i Blokhus, og det er også der, vi skal være i aften. Så har der været nogle arrangementer i Rødhus Kirke, fordi det er ligesom de hovedstederne i et ret stort, geografisk ret stort sogn. Ja. Og alle steder har været repræsenteret, og alle steder har bidraget. Og jeg tror, det er mere end 100 personer fra nær og fjern, som har været aktivt involveret i projektet på en eller anden facon. Og det er jo i sig selv en meget god oplevelse. Ja, det tror jeg. Noget af grundideen, hvis vi skal sige, projektet, er jo, at vi skal have en udsmykning af alteret. Kristusfiguren er der, og det er den, der bliver bevaret. Men så kommer der en stiftmosaik bag ved Kristusfiguren. Vi er meget glade for den her løsning, fordi den bevarer og fremhæver sådan set Kristusfiguren, som jo også er traditionen i det her. Og samtidig skaber det noget fornyelse i kirken. Og så det andet store element, det er så, at sydvinduet i koret skal have en glasmosaik, som man kan se hernede. Ja, det kan jeg godt se. Og der tager Maja-Lise Engelhardt jo udgangspunkt i den samme figur, vender den sådan, at når lyset står skråt ind, så vil det matche figuren der. Og det er guldmosaikstifter, som er sat ind hver for sig med hånden. Så de sidder sådan en lille smule forskelligt og reflekterer lyset på en meget levende måde. Og det at vælge sådan en stiftmosaik er også et udtryk for være tro mod den historiske tradition. Fordi altså det der at lave stiftmosaik er jo en tradition, der går tilbage til romertiden og byzantinsk tid og sådan nogle ting. Og lige præcis den her teknik er sådan set den samme, som har været brugt i alle de år. Så udsmykningen er på mange måder et udtryk for at respektere den tradition. Og samtidig er der jo ingen tvivl om, at den i sit samlede udtryk er et moderne udtryk. Ja. Altså sådan ville man ikke lave en mosaik i middelalderen eller men der er så også noget med, har jeg læst mig til, at man kan købe sig sådan en mosaikstift. Ja, og det er jo så en del med i historien af det der. Og det er jo så en af de idéer, som var med til at få projektet i gang. Fordi vi skal bruge 1 million, vil du ikke godt give 10 kroner? Ja. Det er ikke til at se sig igennem. Og der lavede vi så den figur, som vi kan se på væggen herovre, hvor vi tog hele mosaikfeltet og delte det op i 1000 tern. Ja. Og sagde, hvis du vil give et bidrag på 500 kroner, så sætter vi en prik i den tern, og så skriver vi dig ind i vores protokol. Og så bliver du en del af kirkens historie, og så har du feltnummer sådan og sådan. Ja. Og dermed får vi gjort ligesom, donationerne konkrete. Ja. Og man har ligesom det minde om det. Ja. For så også ligesom at tydeliggøre det, så har vi fået lavet nogle billeder, så man får sådan et billede med sig. Ja. Og det har været med til at ligesom sætte gang og både gøre det lidt konkret og gøre det lidt sjovt. Ja, jeg synes, det er spændende. Der er plads til nogle flere stifter, og vi er ikke nået i mål med indsamlingen, så der er plads til at sætte nogle flere nåle ind. Ja, fordi jeres mål, hvad er det? Det er 500.000 eller hvor meget? Ja, altså selve den kunstneriske udsmykning af kirken, hvor de her to er de store elementer, koster 1 lille million. Og selvom det er 1 lille million, så er det et stort tal. Ja, det er det. Og der har vi fået godt 500.000 i fondsmidler. Og så har vi indtil nu samlet ind med den her godt og vel 100.000. Så nu mangler vi
kun cirka 300.000. Det er flot. Og det er altså meget mere overskueligt end en hel million, ikke? Ja. Så nu er det som om, vi kan håbe på, kan ligesom se, at nu der kommer jeg snart vinde på det her. Hvis du yder et bidrag også, så er vi snart i mål. Ja. Her kan vi så se de 2 træfigurer, som vi har fået med fra fortiden. De stammer formodentlig fra slutningen af 1400-tallet, dengang der også blev sat hvælvinger i kirken. Nå ja. Og de har haft et lidt omtumlet tilværelse, men nu er de heldigvis kommet på plads og står, hvor de skal være. Ja. Hule Kirke er indviet til Jomfru Maria, har man kunnet se i Vatikanens protokoller. Og derfor har den jo sin plads der. Ja. Kristusfiguren, der er jo ingen tvivl om, at det er en del af krucifiks, vi ser her. Armen er der ikke, men vi er ikke i tvivl om, at de er der. Og en gang imellem kan vi også se korset. Ja. Altså figuren er jo, hvad skal vi sige, lemlæstet af tiden, ligesom vi andre bliver det. Ja. Og vi har ret til at være her, selvom vi har vores skavanker og har fået vores svagheder. Men det, som jeg synes er så spændende ved det her projekt, er, at som vi ser Kristusfiguren der, er det jo netop korsfæstelsen, vi ser på, og dermed lidelsen. Og lidelsen er jo en vigtig del af den kristne fortælling, og en vigtig del af vores liv. Så fortællingen om, at Gud er med os også i lidelsen, er en vigtig del. Men der er altså en pointe i kristendommen, som går et skridt videre, fordi opstandelsen påskemorgen er altså en del af historien. Og det er opstandelsen, der er med til at give håbet. Og derfor synes vi, at det vil være rigtig flot, hvis man kan få, med den der guld baggrund, kan få opstandelseslyset med ind. Nu giver det mening, altså. Så giver det meget mening. Efterhånden, som vi har arbejdet med det her, og derfor også beskæftiget os meget med billedet, så er det som om Kristusfiguren ikke bare er den korsfæstede Kristus, men også er den opstandne Kristus. Ja. Og det synes vi er et meget vigtigt bidrag også til den forkyndelse, som foregår i kirken. For kirken er et kulturhus, sagde jeg før, men den er altså også et sted for forkyndelsen af det kristne budskab. Og lige præcis at få opstandelsen med. Og derfor, man kan se nu meget tydeligt skyggen af Kristusfiguren. Ja, det kan man. Det er den, Maja-Lisa Engelhardt så i sit forslag laver med sølvmosaiksten i stedet for guld, og dermed gør den lys. Ja. Sådan at mørket bliver vendt til lys. Ja. Og det er med til at understrege, at nu er det altså den opstandende, vi er kommet efter påskemorgen. Ja. Og det synes jeg er et meget spændende aspekt ved den der udsmykning. Det er det. Og så er det så det billede, der så skal være i. Så skal der være et stort glasmosaik, altså malet glasmosaik. Og det er jo så også en, skal sige, ny, altså vores tids teknologi, der bliver afspejlet der. Men det bliver den samme figur, men nu med nogle rødlige, udbrune farver, som jo dels er blodets, men også er kærlighedens. Ja. Og det er så det vindue, der også med den gule baggrund skal kaste lys ind på mosaikken, og det lys skal så reflekteres i 1000 facetter ud i rummet. Det venter vi os altså ret meget af. Ja, det kan jeg godt forstå. Og glæder os meget til at se. Det glæder jeg også til at se, når det er færdigt. Ja. Det er fantastisk. Det er et flot projekt. Jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende. Ja. Og altså, vi havde jo forskellige kunstnere indover dengang, vi så valgte det her. Og når jeg siger, vi valgte, jeg sad i menighedsrådet dengang, det har jeg ikke gjort de sidste mange perioder. Men projektet er blevet bekræftet sådan set af de senere menighedsråd. Ja. Så var det netop fordi Maja-Lisa fandt den der løsning, hvor hun bevarer Kristusfiguren
Fordi der er ikke noget, nu skal vi lave en ny udsmykning, kan vi ikke få Kristusfiguren fjernet. Nej, hun bevarer den figur, der er. Og fremhæver det, og bringer dermed den sammenhæng i kirkens historie. Og det er altså flot. Det er flot. Ja. En meget sjov detalje. En af de allerførste gange, vi var heroppe, lige da kampagnen var startet, der kom der et ægtepar, som viste sig at være fra Salt Lake City i Amerika. Hold da. De var på cruise og var landet i Aalborg om morgenen, havde taget en bil herud, fordi hendes tip et eller andet havde været præst i Hune og Saltum. Så de ville op og se det sted, hvor han havde været. Og vi fik naturligvis præstetavlen her trukket ned, og det var Jørgen Frederik Bosen. Så i midten af 1800-tallet var præst her. Så som nogle af de allerførste, så lagde de $20. Ej, hvor flot. Held og lykke med jeres indsamling, sagde de, og så fik vi det første bidrag. Det var lidt sjovt, ikke? Det var helt sjovt. Og så blev de naturligvis guidet videre til Saltum. Ja. Ja. Hvor havde de hørt om det projekt her? Jamen, det havde de ikke hørt noget om. No. Nej, men de kom simpelthen fordi... De kom bare fordi hendes tip var fra Danmark, og hun var så i øvrigt den jeg synes, det var 5. generation eller sådan noget. Ja. Nu skal jeg se det, og hun er den første af de 5 generationer, som var kommet tilbage til Danmark for at se, hvor de kom fra. Fantastisk. Så det var lidt sjovt. Og det er så, fordi vi tilfældigvis lige sad her, vi har sagt, vi er i kirken fra 2 til 4 de der 2 dage. Ja. Og en af dagene, der kom de vadende ind og kiggede sig forvildet omkring. Vi er på restaurant Nordstjernen i Blokhus, hvor den store auktion skal finde sted. Og i øjeblikket der er der gennemsyn af de mange varer, der skal auktioneres. Og i aften senere, der kommer Georg Jolin og er aktionarius. Ikke sådan, vi skal sige, hvor blev Poul af? Er det ikke rigtigt, hvad jeg siger? Jamen, det er lige præcis. Så tænk godt og grundigt over det. Den anden ting, vi har låst dørene, og når vi går ned, skal vi få ikke nogen byttepenge tilbage. Hun er jo sammen med en anden maler og en anden kunstner. De bor nede i Frankrig, men de bor også nogle gange på Fyn. Og det er interessant, fordi hver eneste lille streg, hun maler der ved jeg fra hendes interview og fra hvad hun fortæller, at det er inspireret af Helligånden. Kan I se skikkelsen, der er her? Er det ikke fantastisk? Man tænker bare, det er ikke engang klatmaleri. Nej, det er det overhovedet ikke. Det er virkelig inspireret af Helligånden, det her. Det er vurderet til 900 kroner, som sagt. Sponsor er Erik Nordmand. Ham kender I garanteret fra Hune. Og jeg vil gerne høre, er der nogen, der vil byde på det her på 900 kroner? 900 kroner, nogen der byder 900 kroner? 1050 er budt, så får du det. Tredje, 1050. Det er vurderingen. Her er det. Ja, det er altså det er det, der er over kvinden. Ja, meget smukt. 600 kroner. Husk, at dørene er låst. 600 kroner. Yes. Ja, 600. Poul vil have 600 kroner. Ja, du får rabat, eller hvad? Nej. Godt, 600 kroner er der, hører jeg første gang. 600 kroner. Igen, når jeg trækker den lidt, så trækker jeg den ikke for længe, for det er beregnet ved hjemme klokken 3:30 morgen tidlig, og så kommer politiet og lukker os ud. Nå, 600 kroner, Poul og But. Første, 600 kroner. Anden, 600 kroner til Poul. Tredje, værsgo. Og tredje gang er det til dig. Værsgo. Rapseriet er fuldendt. Så er der Gunnar Kappelskov med sanden igen. Han bliver ved, den her dejlige mand. Og Jytte Gejhed bliver ved med at donere. Det er så fantastisk. Og det er så fantastisk. Altså. Tænk, hvad hun har fået ud af det der. Godt nok. Du kommer hjem med en billig præmie her, må jeg have lov til at sige.